Danske Agnes Obel har på rekordtid fået et internationalt gennembrud. For 2 år siden, der lagde hun et par af sine sange på internetsiden MySpace. Det opdagede tyske Telekom og brugte sangen Just So i en landsdækkende reklame. Og så kom tilbudene om pladekontrakter rullende. Siden er der fulgt flere musikpriser og stjernespækkede anmeldelser. Den stilfærdige sangerinde har ramt den rigtige tangent. Der foregår en stille kamp i Agnes Obel. Kampen mellem tvivl og tro. Troen på, at hendes sange skulle ud. Men ud kom musikken. Nødvendigheden var større end tvivlen. Fordi tvivlen har været der hele tiden, og den kommer også tilbage ret ofte stadigvæk. 30-årige Agnes Obel er vokset op i et musikalsk hjem. Hun er ikke uddannet klassisk pianist, men startede som 6-årig med at spille klaver og blev ved. Agnes Obel bor på 4. år i Berlin. Når hun er tilbage i København, går hun gerne en tur i Zoologisk Have. Jeg har set den i død meget, meget tæt på. Og der så den faktisk helt anderledes ud. Jeg synes, den ser sådan lidt oppustet ud i forhold til den udgave, jeg så. Men den er godt nok flot. Smuk og gådefuld. En hårnugle blev valgt til Agnes Obels pladecover. Alt skal ikke være til at forklare altid. Og der virkede det bare rigtigt med uglen. Det var fedt, hvis jeg kunne få den til at vende sig om mig. Sangene er historier om længsler og drømme. Både i dur og mol. Ting, der på en eller anden måde veksler mellem sådan nogle stemninger. Altså, jeg kan godt lide, at det ikke er sådan helt entydigt positivt eller sørgeligt. Kampen er der stadig, men melodierne, de strømmer ud. Agnes Obel har solgt 40.000 album herhjemme, og så topper hun hitlisterne i både Tyskland, Frankrig og Holland, og hendes musik bliver snart udgivet i USA.